Velkommen til Manaus. Det er hovedstaden herinde i staten af Amazonas. Og her skal vi bruge den næste cirka halvanden uges tid, hvoraf 6 af dagene skal bruges i selve junglen. Men her først så har vi kommet her til byen, og så har vi lige mødtes med dem, vi skal på den guidede tur med. De har været rigtig søde at hjælpe os. De har også fundet et hotelværelse til os. Det har vi været lidt nervøse for, hvordan det vil gå. Men det er blevet mega godt. Altså, prøv lige at se her. Vi har simpelthen bare fået sådan et 4-stjernet hotel, og det er bare lækkert. Jeg har skrevet med ham guiden, som står for vores tur, og han kunne skaffe os et hotelværelse til 100 reais, altså lige omkring 120 kroner per nat. Og han skrev, at det kostede omkring 150 reais normalt. Men vi kunne altså se ned på priserne, det er tættere på de 400 reais. Så altså, jeg ved ikke, hvad han har gjort, men vi har fået en rigtig god pris på det her. Rigtig god pris. Og vi var helt excited lige nu. Det er så fedt. Også fordi han fortæller os, at Jeppe har jo skrevet sådan med chefen fra stedet, og det var så en anden, det var ikke chefen, vi snakkede med. Og han fortæller også, at den pris på de 3.000 reais for selve jungleturen, det er også at den gamle pris, så vi har fået en rigtig god discount, som vi sagde, og det er jo bare ekstra fedt oven i det hele, så vi er helt oppe at køre lige nu. Vi klarer i hvert fald ikke. Nej. Så det er i dag, vi skal ind i junglen, men først så skal vi ned og have noget morgenmad. Nu er pakkerne blevet tasket. Nu er taskerne blevet pakket, og vi står og venter på vores chauffør. Vi var fisk, men det går ikke særlig godt. De tager på al vores mad, ikke?
Så er vi virkelig kommet ud i junglen her. I dag der har vi været ude at fisk, godt nok forgæves, fordi der kom mange andre, så fiskene de forsvandt. Men vi har virkelig hygget, sejlet ret meget på den å her. Nu har vi lige sluttet aftenen af op ved sådan en bar, der er heroppe ude på vandet. Og det har også været rigtig hyggeligt. Nu skal vi til at sove. Vi skal sove i sådan nogle her hængekøjer. Det bliver meget spændende. Så skal vi op rimelig tidligt i morgen. Men nu er vi rigtig kommet ind i junglen. Godmorgen her fra junglen. Vi er lige stået op og fået noget morgenmad. Vi har sovet overraskende dejligt i de her hængekøjer. I dag skal vi ud til en lokal, hvor vi skal smage på nogle frugter og lidt andre spændende ting. Så begyndte det godt nok lige at regne. Så er det simpelthen blevet tid til, at vi skal ud i selve junglen, hvor vi skal sove i aften. Det bliver meget spændende. Vi skal afsted her lige om lidt. Nu har vi lige fået en sindssygt lækker aftensmad herude midt i junglen, og nu skal vi ud på caimanjagt, som er sådan nogle små krokodiller. Det bliver mega fedt.
Nu er vi kommet tilbage efter at have været ude på turen. Det var godt nok vildt. Vores guide, han fangede bare de der camels med de bare næver. Ja. Så cool. Nu skal vi til at sove herude i vores camp, og så må vi se, hvad dagen i morgen den bringer. Godnat herfra. Godnat. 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 Nu er vi taget væk fra camp, hvor vi har sovet i nat. Nu er vi kommet hen til et ret fedt træ, må man sige. Det er sindssygt, så stort det her træ det er. Og den linje, der går rundt her, det er fra en gang, hvor vandet det steg så højt. Og vandet, det er altså helt dernede. Så en gang, der var det helt deroppe. Det er vildt nok at tænke på. Nu skal vi se ud og spille fodbold sammen med de lokale hernede. Det bliver sjovt. Så er første kamp færdig. Det er godt nok lidt svært at spille med nogen, når man ikke er helt sikker på, hvem man er på hold med. Og man er ikke helt sikker på, hvad reglerne er. Men det var sjovt nok. Første kamp 2-1. Efter fodboldkampen i går, der tog vi hen på en bar, hvor vi havde det rigtig sjovt.
Og i dag der skal vi ud og gå en trail ude i junglen, som vi glæder os rigtig meget til. Det var en lækker hike, vi havde her i morges. Så kom vi hjem og havde en dejlig siesta. Nu skal vi ud og se, om vi kan spotte nogle dyr. Og så skal vi ellers også have sådan en svømmetur. Det bliver vildere og vildere herude i junglen. Lige nu der regner det helt vildt sindssygt. Og det har lynet så meget, at vi har mistet elektriciteten herude. Og jamen, det er helt vildt så meget, det regner og så meget, det blæser også. Og der er bare ikke noget lys herude, så vi render alle sammen rundt med vores pandelamper lige nu. Det er crazy det her. Efter noget af en regnfuld aften og nat i går, så er vi stået op til endnu en dag herinde. Det er faktisk den sidste hele dag, vi har. Og nu skal vi til ud og kigge på nogle flere dyr og planter.
Vi fik set lidt dyr i formiddags, og her i eftermiddag har vi slappet lidt af. Og nu skal vi ud og fiske og se, om vi kan se lidt flere dyr. Og i aften, der er der fodboldkamp, hvor Brasilien og Argentina skal spille. Ja, den fanger jeg altså lige. Det var dagens fangst. Ja, plus en om foran. Plus en om foran. Han hjælper fanget. Ja, nu er vi færdige med at fiske, og nu skal vi til at videre. Vi skal måske ud og se lidt aber, inden vi tager hjem. Kampen i går, den sluttede desværre ikke, som vi havde håbet. 4-1 til Argentina, så det var lidt en trist aften i aften. Og det synes junglen også, for der har været regn hele natten. Men nu skal vi til at have det sidste måltid herude i junglen, og så skal vi ellers til at tilbage ind til Manaus. Og det har været virkelig, virkelig fedt herude. Sindssygt gode oplevelser, men nu bliver det også dejligt at komme tilbage til et hotelværelse. Når vi har været her i Manaus nogle dage, og været her på hotellet og fået slappet godt af, det var virkelig fedt ude i junglen. Både alle de oplevelser vi fik, også de mennesker vi var sammen med, det var så sjovt at være derude. Og så mange uforglemmelige oplevelser. Nu er vi ved at være færdige her i Manaus, og i morgen der skal vi med et fly mod São Paulo. Ciao, ciao.